Velkommen til. Mit navn er Hanne Juhl, og jeg er autoriseret klinisk diætist. Jeg driver virksomheden Kostklinikken Sovi, som ligger i Taastrup, ikke særlig langt fra Taastrup station. Så det er også rimelig nemt at komme hertil med offentlig transport. Jeg ved, at det kan være lidt af en jungle at finde netop den behandler, som måtte matche dig og dine behov. Og jeg synes også, det er rigtig vigtigt, at du føler dig tryg, og der er god kemi hele vejen igennem. Så derfor har jeg som noget helt nyt valgt at tilbyde en gratis indledende konsultation af cirka 10 minutters varighed. Det er ganske uforpligtende, men det er en konsultation, som giver dig mulighed for at komme og besøge klinikken og få set omgivelserne og få en lille snak med mig om, hvad netop dine behov og dine forventninger er til et forløb. Du kan så efterfølgende vælge at booke en tid til en egentlig opstart af et forløb. Og det er ganske nemt. Det er egentlig bare at give mig et kald eller sende mig en mail, så vi kan finde en dag, der måtte passe dig, hvor du kan gøre brug af denne indledende konsultation. Du skal i hvert fald være rigtig, rigtig velkommen. Jeg ønsker dig den bedste dag.